Super, dreng. Det var flot. Så må man få to. Ja, det må man. Dygtig. Dygtig, dreng. Dygtig. Klar. Super. Og så stopper vi med det her. Dygtig. Er du god? Hvor er det god? Ja, jeg kan have det. En bullerpas. Det er det. Det er det. Det er det. Det er det. I.